Vi har om eksponentielle funktionsforskrifter. Og vi vil ud fra 2 punkter i en eksponentiel funktion beregne grundtallet a og skæringen med y-aksen b. Vi starter ud fra punkterne x1, y1 og x2, y2. Vi sætter punkterne ind i eksponentielle funktionsforskrifter, og herved får vi, at y1 er lige med b gange a i x til 1, og y2 er lige med b gange a i x til 2. Nu vil vi så beregne grundtallet a. Det gør vi først ved at dividere de 2 funktionsforskrifter med hinanden. Og derefter der kan vi se, at b det går ud med hinanden, så vi tilbage har det der. Og for at komme videre herfra, der bruger vi potensregnereglen, hvor vi har a opløftet i ende over a opløftet i emne. Der kan vi sige a opløftet i n minus m. Og tilbage har vi så det her, man har gjort det. For at komme videre herfra, der tager vi kvadratroden på begge sider. Så vi har x1 minus x2 rod over y1 over y2. Og det giver a. Herefter ønsker vi at udregne b. For som på grafen kan ses, at b er skæringen med y-aksen. For at bevise, at det her er sandt, så siger vi simpelthen, at a opløftet i 0, fordi det er der, hvor x er 0. Og a i 0, det giver altid 1. Og b gange 1, det giver sjovt nok b, så y er lige med b. For så at komme videre til udregning af b i en eksponentiel funktion, der har vi så vores grundfunktionsforskrift, som vi starter med. Og for at få isoleret b, der dividerer vi med a i opløftet i x1 på begge sider, så vi får y1 divideret med a opløftet i x1. Nu vil vi vise jer en eksempelregning med de formler, vi lige har vist for jer. Det her det er de 2 punkter, vi vælger, hvor x1 og y1 er 3,5 og x2, y2 er 7,8. Vi starter med udregning af grundtallet a. Vores formel sagde det her, og det vi gør, det er bare, at vi sætter de tal ind, vi har fået givet ovenfor, ud fra de 2 punkter. Så vi får, at a er lige med den 4 minus 7 rod af 5 divideret med 8, og det giver derved 1,1247. Herefter vil vi så udregne b, og b havde vi ved formlen der, hvor vi bare bruger y1 og x1 til at sætte ind i formlen. Og der har vi så sagt, b er lige med 5 over a, som vi fik lige før. Der var 1,1247 opløftet i x1, som så er 3. Og det giver os 3,51. Dermed sætter vi så de tal, vi lige har fået ind i funktionsforskriften, der så lyder y er lige med 3,51 gange 1,1247 opløftet i x.